Det kan jeg ikke køre. Det kan jeg ikke køre. Jeg er en kat. Jeg har en papegøje. Han spiser mit skolebog. Du skal være lidt mere sød end det. Okay? Papegøje. Okay, okay, okay. Yeah. Jeg er en kat. Jeg har en papegøje. Han spiser mit skolebog. Du skal være lidt mere sød end det. Okay? Papegøje. Okay.